denne video skal jeg fortælle jer lidt om sløringseffekten i Photoshop. Billedet, eller resultatet, det ser sådan her ud. Og det billede vi skal arbejde med ser sådan her ud. Og nu tager jeg lige og smider den her skraldespanden her. Det første vi skal have gjort, det er at vi skal have dubleret laget. Og der kan man trykke Ctrl plus J. Og man kan også gøre noget andet. Man kan højre klikke på billedet og dublere lag. Og så sige OK. Det andet man også kan gøre, det er at man kan gå op i lag og dublere lag. Og så kan man også skrive at det er et eller andet man lige har lyst til. Det næste vi skal have gjort, det er at vi skal op i filter, sløring, groft sløring, og så skal jeg have sat den på 3,5 og så trykker jeg OK. Det næste vi skal have gjort, det er at vi skal have sat en maske på. Det gør vi hernede. Og så skal vi herover. Hvis I nu har malerspanden, så højre klikker I, og så får I den her. Så skal vi have op her. Så skal I have sort til at ligge hernede, og hvid til at ligge herover. Og så trykker I OK. Hvis I nu ikke lige kan finde ud af, hvordan man gør det, så dobbeltklikker I på den her. Så får I den, og så kan I bare trække den helt ned. Sort. Det gør I også her. Og trækker bare helt op, som bliver hvid. Så har I den. Så trykker vi OK. Så skal vi have sat den heroppe. Der kan vi vælge nogle valgmuligheder. Der er det sådan noget sløring her. Men vi skal have fat i den heroppe. Så trykker på den. Og så skal vi have sat den her. Der kan I trække, når I trykker, så kan I trække den bare på kortet her. Men hvis I holder shift ned og trækker ned, så kan I ikke køre skråt eller noget. Sådan bliver lige. Den får en helt lige vinkel. Kan vi se. Så når jeg har gjort det, så har vi fået lidt af billedet. Så skal vi have zoomet lidt ind. Og så skal vi have fat i penslen. Og vi kører med en standardpensel. Og vi kører lidt op i størrelse. Den er fin der. 20, siger vi. Det er OK. Så skal I huske at have farven sort på. Og så maler I over jeres bygninger. Nu skal jeg lige have min opacitet op. Den skal lige være på 100 her. Jeres opacitet. Så kører vi ned her. Ups, så kører jeg lige lidt for langt. Det er kun bygningen. Den her bygning vi skal lige have fat i. Sådan der. Og så tager vi den anden bygning ved siden af. Og lige hernede også, der er der også lidt utydeligt. Vi skal lige have hele bygningen frem. Sådan der. Og vi vil også have den bygning her fremme. Kører vi lige lidt rundt om den, og så kan vi altid lige rette til bagefter. Lige se hvor den anden bygning er der. Fint. Og for hvis I nu laver en fejl og siger hov, der kan vi se her at den anden bygning er også med, så kan I gå over og skifte over til hvid. Så lægger I det på igen. Så kan vi lige køre lidt ned her. Størrelse. Og så gør vi det samme igen. Lidt ned i størrelse. Så vi lige får fjernet den bygning her. Og I kan også trykke på X, så skifter I, kan I se herovre. Så skifter vi i farverne. Hvis I trykker X, det er sådan en genvejstal, så man ikke skal over rende hele tiden. Og så skal vi
vi lige have taget det her, og så kan vi lige fjerne det her. Går vi lige ned her, der er også lidt skygge stadigvæk. Og her. Det er kun den bygning, vi skal have frem. Sådan der. Så kan I se, så har vi fået den frem. Vi skal også lige herned. Og fjerne lidt her, kan jeg se. Sådan. Så har vi fået tre bygninger frem, kan jeg se. Så vil jeg også have den her over frem. Det hjælper lidt også, fordi så kan man få med begge parter. Bagsiden og forsiden på den. Så kører vi lige ned her. Så skal vi lige have en større brush. Lidt mindre brush. Hvis I holder alt ned og højre klikker, så kan man gøre jeres pensel større og mindre. Se. Det er også en smart genvej. Sådan der. Sådan. Jeg vil også lige have den bygning med. Der kan I se. Så får vi lige det hele med her. Og lidt mindre brush. Sådan. Så har vi lavet lidt. Der kan I se, på den måde her, kan man bestemme næsten selv, hvad der skal sløres også, og hvad der ikke skal være sløret. Det var en lille video på dem.